Det så mye å gjøre. Det kanskje den største driveren for meg, å være med og påvirke og huske at don't take this shit for granted. Ikke sant? There's still a way to go. Altså det at bevæge sig rundt i høje hæle for første gang har været altså både uforglemmeligt og en lille smule vanedannende. Det er ikke noget normalt går i, men jeg føler det. Jeg vil ikke sige, at jeg vil vende mig til det, men det vil være ok. Jeg synes jo, at de her høje hæle har været en overraskende god oplevelse. Det føles meget godt. Der er bare ikke mere behag, end jeg har regnet med. Det ikke likestilling på toppen av danske og norske selskaper enda. Vi ikke der. Av de 200 største bedriftene i Norge, så det 86% som mannlige CEOs. Så vi har en vei å gå. Altså bestyrelser, der har en høy grad av diversitet, har jo mange flere perspektiver på det samme emne, enn de bestyrelser, der ingen diversitet har. Det her, det handler overhovedet ikke om køn, om mænd og kvinder. Det handler om de evner, man har, det engagement, man har, den vilje, man har. Det er de allervigtigste egenskaber, man kan have som menneske. Selvom vi ikke er et eller andet godt eksempel på, hvordan man skal gøre det, og vi går for os, så prøver vi at arbejde aktivt med det, men er ikke der, hvor vi bør være, og hvor vi skal være. Det synes jeg, at der forpligter det os til nok i højde i selv nu. Det må ikke blive en doven diskussion. Den må gerne krasse. Og der må gerne være et element af sådan måske en lille smule oprør i forhold til, at vi her et sted, som ikke holder. Og jeg tror kampanjer som dette her, for å sørge for at vi ikke glemmer viktigheten av å påpeke at det ikke mangfold enda,